Hej og velkommen tilbage i den her video, Jordbror. Og jeg vil så lave en lille update, kan man godt sige. Og en lille flashback. Ikke en flashback, hvad skal man kalde det? En lille backtracking fortælling. Og der vil jeg snakke om, at jeg har fuldstændig glemt over nogle videoer, jeg ikke nåede at blive færdig med, efter jeg havde flyttet, eller faktisk længe før. Og kan I huske dem her? Jeg begyndte at bygge og samle og lave videoer, og hvor elendig jeg egentlig var til at lave YouTube ud af det. Det var okay. Thomas var faktisk vild med det, altså jeg ved ikke om man må sige hans navn, men han arbejdede. Han var min kollega, eller min medarbejder fra Slotsøbad dengang. Ja, han var så vild med de her videoer, på hvornår laver du en ny, og hvornår laver du Arrow Show, og alt muligt. Han var faktisk vild med det, jeg lavede med det her. Introen var godt nok lang, og jeg tænkte måske, for jer ser og abonnenter, som jeg kalder jer min crew, for dem der abonnerer, er del af fællesskabet i den her YouTube-kanal. Og I gør det sådan, at det vokser. Jeg lavede noget aldrig rigtigt at blive færdig med at lave de her ordentligt. Og jeg kan huske, at jeg var i gang med at lave ja, det her. Der mangler faktisk at samle dem. Det var det, jeg skulle lave video af som til slutningen. Man kommer aldrig videre, og klistermærker skulle også på. Og jeg kan ikke finde klistermærkerne, de er forsvundet, det er ikke så godt. Men det er også en af de ting, jeg skulle have været færdig med, inden jeg flyttede. Men det gik i stå, fordi så kom der Pokémon kort og Pokémon Go. Og så jeg vil spørge jer, siger, vil I gerne have, at jeg vendte tilbage til faktisk det, man kalder mit aller første video, jeg lavede på YouTube. Og gik tilbage til det her og lavede det her fuldt ud. Jeg har den der, og så har jeg det her, det her, det er nummer 2, så har jeg nummer 3, og jeg har nummer 4. Kan lige hente dem. Her er de. Og nummer 3 er her. Uåbnet. Haft de godt og vel i et år nu, tror jeg snart. Og se, det er uåbnet. Jeg kan ikke komme til dem. Den her kan jeg godt, for den har ikke det der klister. Så har jeg den grønne. Saku 2, hvor jeg bygger faktisk den røde Saku 2. Der er to varianter, den røde og den grønne. Den her, det er så Charles Snapple Custom Mobile, hans egen. Og så er det den originale eller normale version. Og jeg har ikke lavet dem endnu, men det bliver jo et projekt, jeg skal i gang med. Af jeres vejen. Det er min aller første video, jeg lavede på den her YouTube-kanal. Jeg havde haft en gammel YouTube-kanal med over 2.000 abonnenter, men den blev hacket. Ja, jo. Og der lavede jeg også alt muligt shit-videoer, hvor jeg det steg bare efter 7 år. Tog stille og roligt, men så I kan få lov til at se et lille glimt her. Der. Jeg ved ikke selv, hvor lang tid det her vil tage, men ja. Det var en af mine første videoer. Og så fik jeg også masser af copyright. Det var det tidspunkt, jeg ikke anede, man må lægge musik i, som tilhørte licensen. Og det blev jeg så klogere på. Og jeg tænkte mig at ændre lidt på statistikken, når jeg laver dem. Altså jeg laver speedrun. Og det husker jeg, at Thomas han nævnte, at jeg kunne lave speedrun. For det kunne man godt, ligesom man laver Lego. Så kunne man lave speedrun. Og gøre lidt, og klippe lidt i det og sådan. Det synes jeg kunne være rigtig, rigtig fedt. Og jeg vil spørge jer, hvis I er interesseret. Om jeg skulle lave det, og jeg tænker måske nu, hvor I har prøvet
med Boleos drik, at vi er kommet op på 10 likes. Så vi er ude og kun, altså det er ikke sikkert, at jeg når helt derop. Men kan vi få 5 mere, så vi kan få 15 likes til at lave det her. Til at vende tilbage til min begyndelse og gøre det færdigt. Og jeg har jo andre videoer også, skal nå at lave det. Så I ved, hvad for nogle videoer, jeg ikke er god til at lave færdig. Jeg hopper altid på det ene og det andet, hvor også nogen skriver, hvorfor bliver jeg aldrig færdig. Denne gang vil jeg gerne gøre det færdigt for jer. Jeg vil måske hoppe over til nye videoer, men hoppe tilbage til de videoer, jeg er i gang med, men i stedet for ikke at hele tiden at lave nye content, sådan at, nu starter han til noget nyt, så bliver han sgu aldrig færdig med det andet. Så jeg tænkte at holde mig til det, jeg har i gang med. Og det vil jeg starte med at snakke til jer. At hvis jeg får 5 likes, så vil jeg faktisk gå tilbage til min første video og blive færdig med det. Og så kan jeg så gå i gang med det næste. Selvfølgelig skal jeg nok lave Arrow. Nej, undskyld. Det var ikke det, jeg ville have fremme. Marvel Cinematic Universe færdig med første fase. Hvis jeg får 10 likes i den her video. Eller de videoer i Arrowverse. Jeg har fornemmelsen, at jeg skal vende tilbage til det her. Arrowverse ser jo, jeg ved ikke hvad. Men jeg har tænkt også på det. Og jeg synes, det var så godt. Men der er så mange ting, jeg har i hovedet, som jeg gerne vil have med. Men det koster penge, og det har jeg ikke. Jeg vil have crews. Jeg vil have kamera, men jeg vil have green screens. Jeg vil have, okay, nu gider jeg ikke noget mere. Men i hvert fald Marvel Cinematic Universe første fase. Hvis jeg får 10 likes i min Marvel Cinematic Universe playliste, ikke herinde, det gælder ikke herinde, men inde på Marvel Cinematic Universe, hvis jeg får 10 likes tilsammen i den playliste med Marvel, så laver jeg også den færdig. Selvfølgelig gør jeg det. Men vi også har, jeg lavet Gunpla færdig, så skal jeg have 15 likes. Og jeg prøver at give mig tid til at lave lidt, ikke i dag efter uploading, men i hvert fald give mig stille og roligt til at gå i gang med det igen. Og jeg kan ikke gå i gang, men hvis jeg får 15, så poster jeg nok op, eller jeg ved ikke, om jeg får det lavet, men jeg går i gang. Og jeg vil sige tak, fordi vi ser den her næsten 8 minutter og 7 sekunders video. 10 sekunders video, at jeg kan blive ved. Og I må fortsætte en god dag. Og håber jeg på, at jeg bliver hørt. Og I må holde jer munter. Og vi ses i den næste galakse. Hej hej.